gammel ØSDS. Det er Emil. Hej, hvad hedder det? Sådan et, hvad hedder det, IFE? Spire, var det dem, var det dem, du snakker om? Ja, eller så en. Det kommer bare mange penge, du kunne putte i det. Her er jeg så. Hvad siger du? Jeg skal, jeg gider ikke have sådan en, hvad hedder det, skyllekant? Midt i Bauhaus med en VVS'er i røret for at spørge, om jeg kan spare lidt penge på et latterligt toilet. Og du har en god pris til mig, det ved jeg. Ja, det er det. Endnu et valg. Hvad med vandhanen? Hvad skal du have der? Se, den er mere sådan, den er mere klassisk, den er lidt mere moderne. Endnu en udgift. Kan du ikke se det? Nej. Den er mere sådan. Men hvordan endte jeg her? Gammeldags. Lad os tage den fra starten. Jeg hedder Emil, og jeg er lidt af en idiot. Ah, det er jeg ikke. Jo, det er jeg. Jo, det er jeg. Hvis du mod min forventning ikke kender mig, så er jeg journalist. Så er der breaking. Og Instagram-fidus. Det er meget ærligt, det kamera dernede. Det er kibbehandsker. Jeg er far til to. Er dejligt, vi har fået en have med blomster. Og kærester med Lise Marie. Hvorfor har vi egentlig tømt postkassen før? Vi har købt et gammelt hus. Jeg er ved at sætte det i stand. Det kan vi ikke få af træneren. Og det er den proces, man har vurderet, vil være fremragende fjernsyn. Hvis jeg skulle græde i et tv-program, så var det nu. Primært fordi jeg ikke aner, hvad jeg laver, når jeg renoverer. Og fordi der simpelthen mangler byggeprogrammer i fjernsynet i Danmark. Så hvis du gerne vil se mig gøre mig selv helt til grin, jamen så har du trykket play på det rigtige program. Er det ikke fint nok, at det bare ser ud som nu? Jo, altså du skal ikke rydde op for min skyld. Skal vi lave en rundvisning? Ja, men hvor starter vi henne? Skal vi ikke lave sådan, hvor jeg kommer ind her? Jo. Så banker jeg på. Ja. Det er ulempen ved glasdør og hvor stage det er. Det er meget utroværdigt, hvis jeg står sådan her. Det er rigtigt. Og venter. Ja. Skal jeg bare gå herind, og så banker du på, og så kommer jeg ud? Banke på, ja. Så ser det meget mere ægte ud. Ja, fedt. Hvorfor tænkte I, at I kunne renovere et hus? Det er jo også et ondt spørgsmål at stille, når vi sidder her nu, og man bare har de der tanker. Hej. Hej. Kom indenfor. Tak. Vil du vise rundt? Ja, det vil du tro. Her har vi et bryggers. Ikke helt endnu. Og så skal vi have sat en væg op her. Og så skal der være et soveværelse herinde. Ja. Ja. Hvad er drømmen? Altså, drømmen er jo... hvad fanden er drømmen? Vi har tænkt os, at de der slanger på en eller anden måde skal fjernes lidt eller sættes til. Eller... Det er en af de ting, jeg har fået at vide. Ikke gør det. Ikke gør det selv. Har du fået at vide, du skal lave noget selv overhovedet? Eller? Det har min bankmand sagt. Ja. Ja, det har han sagt. Han sagde, du skal lave noget af det. Lave noget af det selv. Faktisk så meget som muligt. Drømmen er jo, at vi kommer i mål med det her, og at vi bor i et dejligt, lille, hyggeligt hus, og det hele kan løbe fornuftigt rundt. Ja, men prøv at tænke, det er drømmen. Altså, det hedder man også nordjysk, ikke? At man bliver spurgt, hvad drømmen er. Og så er det, at det hele kan køre rundt. Ja, det hele går. At det hele, det går. Det er det, jeg drømmer. Jeg drømmer om, altså når jeg virkelig, altså hvis jeg gnubber på den der ånd der, og kommer ned og spørger, hvad ønsker du så? Så ønsker jeg, at det hele, det kører rundt. Jeg skal bare have det nogenlunde. Ja. Så det er drømmen. Ja. Hold det kæft. Og så skal vi ellers herind. Der er vel sådan lidt en voldgravsting. Og så skal vi have køkken rundt i det her. Det er ikke noget, jeg har bestemt. Jeg laver det jo bare. Det er jo ikke mig, der bestemmer det. Det er jo min kæreste, der bestemmer det. Det er jo så nemt. I er også rent ind i lidt udfordringer. Hvad er der sket på loftet her? Her, jeg ved ikke, om man stadigvæk kan se sådan blodet og... Jamen for uden materialepriserne og rente og alle de der andre ting, så har der jo været mus på loftet. Men det var lige her, at der var rigtig, rigtig mange muselort. Det var her, musene de boede. Eller bor. Vi er lidt i tvivl. Det vidste du ikke på forhånd? Det vidste jeg ikke på forhånd. Det havde de ikke, det stod ikke i salgsfortællingen, nej. Nej. Og så er der naboens kat dernede, som også går indenfor, når man går bygge om, og nu ved jeg ikke, hvad den laver. Den fanger de gåsebiller, som vi også er rigtig godt kørende i. Men dem vidste vi var der, fordi det var faktisk noget af det, vi forelskede os i. Vi er helt pjattede med.
med gåsebiler. Men det var faktisk lige for, at du går op med sådan en lille mini-suge. Ja, fordi med det, er sjovt, dyr. Det er sjovt, du siger. Fordi herinde, bag det her træ, det er pillerådent, og så er der ekstremt mange bier ude i den ene væg, eller vipse, eller jeg ved ikke, hvad forskellen er. Men de bor derinde. Der kommer en der. Der kan du se. Der er en, der er på vej ind. Og hvis du nu sidder og analyserer med berettermodellen i hånden, vil du nok sige, det var da hurtigt, de nåede klimaks i den her serie. Men så kan jeg informere om, at vi på det her tidspunkt overhovedet ingen anelse har om, hvad vi er gået i gang med. Ja. Fedt. Ja. Ej, der er fyldt med lort her. Hvad? Der er fyldt med lort her. Hey, deroppe. Mus. Inden fjernsynet er kommet på, har jeg delt projektet på Instagram. Hvad er det der? Både nedture. Det er sådan noget neder, eller sådan noget. Fy for. Hvad er det? Ej, de er over det hele. Hvad er det? Det er lort. Og de ja. Nedture. Det er små lorte. Det er, jeg går i gang med at rave den her mur ned. De tre her, der ikke tør at være herinde. Jeg tror, at den er bærende. Det har været min måde at komme igen. Kom igennem det på, tror jeg. Så er der breaking. Hold kæft, der sveder. Hold da op. Min mand er godt nok meget håndværker i forhold til det der. Og så gør jeg nogen glade på den måde. Der er breaking news. Der er fantastiske nyheder, fordi selvfølgelig har vi også bier. Så det tror jeg har været sådan min måde at, sådan, at gøre det på. Men jo, det folk vil gerne. Folk har gerne vil følge med. Jeg har pillet lofter ned. Falder det ikke ned det hele? Nogen tager det tungt, andre toiletter. Fjernet toilet. Ej, det stinker af pis, det her. Nej, nu kommer vandet ud. Nej. Og det stinker. Det er tis. Ah. Banket gulv op. Men det er bare vigtigt, at man også nogle gange tænker, at det skal man få sin far til. Og meget mere. Og nu er vi så her. Den grundlæggende plan var, at vi købte et billigt hus, så skulle det laves bum bum bum, det og det og det, og vi startede med at købe nogle dyre gulve og dyrt køkken, og du ved, det er soveværelset. Og, og her er jeg i gang med push-processen, og den fungerer egentlig sådan her, at man bare banker ned sådan her, og så kan man brække det af. Hvis du skal filme det, så skal du nok lave sådan noget timelapse, hvor du kan speed det lidt op, og det vil jeg ønske jeg også, at man selv bare kunne gøre i arbejdet. Og så har vi så haft huset i en uge, da det eneste faste arbejde, jeg har, siger, du behøver ikke at komme mere. Og det var nok der, jeg ligesom fandt frem til, i samarbejde med min bankmand, at jeg skulle lave noget af det selv. Også så meget som muligt. Så jeg ligger ret mange timer hernede. Altså det værste ved det her, det er, at der kommer til at være nogle håndværkere, der ser det her, som siger, hvorfor gør de det på den måde? Hvorfor? Det er meget nemmere, hvis de bare havde, så får man et eller andet hack, hvor man kunne have bare sådan gjort det på et kvarter. Skraber pus af. Jeg ved ikke, hvad pus er. Pus, er det beton, cement? Det er sådan noget. Og det skal af. Der kom en og sagde, bank det pus ned, fordi det falder ned før eller siden. Men var det ikke noget med, du havde fjernet tapet inden? Jo. Jeg brugte to alle aftener føler jeg i to måneder på at gå og pille tapet ned, som jeg så har siddet uden på det her, hvor jeg så bare kunne have taget det hele af, så det var super. Ja, jeg ved, jeg er meget meget grim for det. Du filmer meget nedefra nu, og jeg kan også mærke, du ved, det der med, at man efter man har fået nogle børn og sådan noget, jeg har spist op de sidste år, så det er sådan, når man laver det her, så der er mere på ens krop, der ryster, end hvis man havde gjort det her, da man var 18. Det er en del af oplevelsen. Er det ikke et kogjern? Hvad har du brugt? Jeg har brugt mejsel. Ej, du er god der. Ej, de er gode. Ved du hvad? Det vil sige, at man er mandsku. Nej. Jeg tror også, det der med, at man ser noget, hvor det ikke er nogen, der køber et eller andet faldefærdigt på Langeland, men så til gengæld har 60 milliarder at smide i det. Jeg tænker jo også, at Sofie Linde på Langeland, der var to af de første afsnit, det var jo med at slibe nogle vinduer, så det kunne godt være de to første afsnit. Det bare går med det her. Ja. Det er sådan noget, man kan sådan lidt spejle sig i og købe noget til, altså nogle almindelige menneskepenge, og smide nogle almindelige menneskepenge i det, og
stå i så reel en problematik, som at altså, vi har heller ikke nogen bil. Det er min svigerfars bil, som jeg fået her den anden dag kørt gav, eller kørt sidespejl af. Men det der med, at vi skal finde ud af bagefter, hvad har vi råd til at bil? At det tror jeg på en eller anden måde, at folk godt kan lide. At det er sådan lidt levbosteg. Men havde hun ikke også, hun havde håndværkere til at hjælpe sig. Der er jeg så bankmand til at hjælpe mig. Ikke kun. Men man kunne helt sikkert også have fået en maskine til det her. Men det havde ikke været lige så sjovt. Så. Men du kan godt se, at der skal mere jord på. Lige en bøger. Lige 10 bøger. Må man godt bare sige bøger? Er det ikke lidt, sådan, er det ikke lidt bøget? Bare lige 10 bøger fuld, så er vi sgu i mål med det. Det er nok det ledende spørgsmål, men hvad var dine forudsætninger for at gå i gang med at renovere et hus? Og så bare stue i det her. Jeg får det til at virke som altså 120 kvadratmeter, kan jeg virke, du ved. Til min fars 40-års fødselsdag, der gav jeg ham en boomerang formet som en flagermus. Jeg tror, fjernsynet skal hænge der. Det er jo noget af det første, man ligesom skal have styr på. Hvor skal mit fjernsyn hænge? Og den brugte jeg, nu ved ikke, hvor mange år i folkeskolen man har sløjt. Men jeg brugte alle årene på den boomerang. Så er der 3 værelser. Welcome to New York. Altså, og hvad der skal ske med dem, ved vi ikke helt. Den lå i et rum i en sommerferie, fordi jeg ikke var nået at blive færdig med den på et skoleår. Og så gik jeg i gang med den året efter. Og de andre nåede mange forskellige ting. Det er stadigvæk lige et par YouTube-søgninger fra sådan helt være i mål med. Så har det jo været en voksen tilværelse, hvor jeg har ringet til min far, når der har skulle skrues et eller andet op. Det er fordi, nu skal vi ind på et meget lille værelse. Kan du ikke lave sådan nogle, ligesom ejendomsmælder, og få det til at se stort ud? Det kunne jeg godt tænke mig i fjernsynet. Jo, men jeg skal have noget hvidvinkel på, måske. Ja, altså da vi købte det her, troede vi, at vi kunne dele det her værelse til 2. Men det er jo så det lille værelse, og her har vi gulve. Gulve var det første, vi købte, og det sidste, vi skal have lavet. Og det er jo for nyligt, at jeg har fået sådan en, fordi jeg har skåret mig. Men det er jo, altså, du behøver ikke zoome ind, for så meget kan man ikke se det. Jeg vil bare gerne få det til at lyde af noget. Men jeg har jo altså, sådan noget hård hud på fingrene, og få en flis i og alt sådan noget. Jeg har aldrig prøvet det før. Så er der støbt gulv med tanten, og det her, det kan faktisk blive et vanvittigt tv-øjeblik, fordi det er blevet støbt i går, og jeg har fået at vide, at jeg godt kan træde ud på det i dag. Men, altså, kan vi være sikre på det? Ellers så bliver der et afsnit, og så siger vi bare farvel og tobak. Det kunne man. Det der er enten toilet eller det er vandhanen, fordi der er rød for varm, blå for kold. Der er de skide gode, de der håndværker til sådan at... Og herover der er toilet, for det er bare den blå. Der er ikke varmt vand. Der er ikke varmt vand. Jeg synes ikke, jeg har haft behov for endnu, at mit skyld var med varmt vand. Der er kun koldt vand i poserne, eller? Hvorfor er der ikke en rød her? Det var det den, der ligger ude i brygger, så. Nej, den er gang. Den er. Åh, der er en rød her. Perfekt. Yes, så der er. Men hvorfor skal den ikke også være der? Det finder vi ud af. Se med i den næste afsnit. Ja. Det var en cliffhanger. Det var en kæmpe cliffhanger. Så er der mange, der er sådan... Tror du ikke, det bliver federe det her, når du så er færdig med det, at du sådan kan kigge rundt og tænke, det har jeg gjort selv. Hvor jeg nok mere har det sådan, at nej, jeg ville hellere kigge rundt og tænke, jeg ved, der ikke er noget, der lige pludselig falder sammen, fordi jeg har fået nogle professionelle til at lave det. Så nej, den har jeg ikke, den der stolthed over, at det her har jeg lavet. Nej. Det er mere usikkerheden over, hvordan der er bærende, eller hvordan kommer det til at gå. I dag er vi i gang med at banke ned til en dør. Det, vi egentlig har brugt det meste af dagen på, det er at rengøre sten, så de kan blive muret op et andet sted. Og jeg kunne jo nemt sige, at det var for at være bæredygtig, men det er et kroner og øre spørgsmål. Så vi er fuldstændig i gang med at gøre de her mursten så gode som nye, så vi kan mure med dem igen. Ja, det er mure med igen.
tror du? Vi spørger ham noget. Hvad laver du, far? Jeg prøver på den her af. Jeg kan ikke finde ud af den her. Det er en støvsuger. Den her laver jo sådan en, der klipper. Bare har vi sådan, vi har ikke sådan en tang, der sådan kan klippe. Hvor er den henne? Så skal jeg klippe sådan en ledning af. Og jeg den her. Det er ikke en sav. Den tror jeg, jeg er god til det. Men det er en sav, det der, er det ikke? Den kan man ikke. Den kan man ikke bruge. Den kan ikke komme ind til væggen. Har du brugt sådan en før? Ja. Til hvad? Lidt. Til at tænke over. Ej, du filmer tæt på nu. Må jeg ikke prøve? Nej. Jeg tror godt, jeg kan. For hvis du kan, så vil det være ganske forfærdeligt. Sådan! Der er sådan en lille skærm på det her kamera, jeg går og filmer med, og jeg kan bare se, at det er helt skidt. Det er også meget utaknemmeligt med sådan noget. Jeg kan også se den. Nu ringer min telefon faktisk. Okay, det kan blive spændende det her. Det er Lise Marie. Nå, jeg for helvede. Lise Marie. Hej. Hvad så? Hvad så er du? Hvad jeg ved? Jeg vil lave et tv-program. Hun har påtaget sig den irriterende rolle som drømmeren i det her projekt. Det skal bare lige shines op, og så bliver det skide godt en gang. Jeg har faktisk lige været i gang med at overveje, om vi skulle lave gulvvarme, men det tror jeg ikke, vi skal. Alt er økonomi. Sådan 60'er, 70'er stil. Det er jo lidt smart, fordi det der med, det er så nemt at sige, at vi er ikke til sådan noget nybyg, fordi ja. Vi ikke har råd til det. Så er det også, det er nemmere, du ved, man sover bedre om natten, vil jeg sige. Er, vi kan heller ikke lide den stil. Nej, vi kan heller ikke lide, jeg kan ikke lide at køre en Tesla. Altså, det vil jeg ikke kunne lide. Jamen, vi ses senere så. Vi ses. Jeg har nogle børn, ja. Som skulle have en have. Ja. Ja. Og som skulle ud et sted, ud af Aalborg, ud til en skole og et foreningsliv og nogle bedsteforældre og noget. Alt det, man sådan har tænkt, kan man undgå det? Men livet det. Det er ramt. Ja, livet er ramt. Ja. Nu tænker du måske, det kan da umuligt blive værre. Kan det her være deres værelse? Og, ja. Men det kan de så ikke alle sammen. Men der tager du faktisk noget så irriterende og grueligt fejl. De kan ikke. Du kan da ikke bare lade være med at sige det. Det er jo en realitet. Vi har nemlig fået en deadline.